Alle mine flyder bare shababs. Denne sang går ud til jer. AD, ja du ved hvad det står for. Valgt er godt når jeg ruller ind i år. Eller 844, det er min go-to. Min bass kører gennem vedvar junglen som min slæt. Ved min egen base. Ja Grumpy, nej tak, det er nu tyrkisk pres. Jeg går efter kvalitet, det er bare hvad der findes. Lige bær på kø, ja det holder sig køjt. Det bedste i gamet, det er så den skal stå. Mille emmer gasser, det er ikke bare snak. Tegn 100 om pejling og hvad som kører tak. Græs, fup, af på tromgården, det er sådan man gør. Når tøjet skal være tørt uden bord, sæt og skår i dør. Oven skal have 4, de varmbrud, det er klart. Når jeg bager, så bager jeg smart. Der make sense, ja du ved hvad jeg mener. Det er så du ikke får et lytter tingene daner. Og på maskinen, så din god så sing. Ingen gætterier, bare vask og fælder hver gang. Helt ærlig, køller fry, snowfrost og airflow. Holder det frisk, holder det clean, holder det pro. DD, alt er godt, det er min vej. Eller 8-4, ingen mit liv, det er mit try. Ridvare rap, men jeg gør det med stil. For når man ved hvad der virker, så er det helt bare chille.